Jeg har om andengrads funktioner, og formlen for andengrads funktioner er denne f, altså x i parentes er lige med ax i anden, plus bx, plus c, a, og så er lige med 0. Og jeg vil gerne fortælle dig om, hvad a, b og c betyder i en andengrads funktion. A afgør, om parablen er faldende eller stigende. Og det kan man se, hvis at x er 1, så er parablen glad, positiv, kommer den til at ligge her. Men er parablen negativ, og der står minus 1 her, så er den sur og ked af det, og så ligger den her og er negativ. Yes. Det er A's betydning. Den bestemmer altså, hvor parablen skal ligge. B, den bestemmer, om om parablen rykker positivt eller negativt. Og det vil sige, at hvis x her er 10, så hvis vi siger, at det her det er vores parabel, så søger den ned mod tredje kvadrant, og kommer altså til at se sådan her ud. Hvis x så her ved siden af b, så skulle være minus 10, så vil parablen søge hernede mod fjerde kvadrant, og altså ligge sådan her. Yes. Og C til sidst bestemmer, hvor parablen skærer i y-aksen, også kendt som anden aksen. Det bestemmer altså, om den skærer her på 0, heroppe ved 50, eller helt op ved 100. Og det kommer simpelthen an på, hvad der står. Så nu siger vi, at den skærer i 0. Det var det, jeg havde.